Kick-Ass vs Novocaine. Begge karakterer kan ikke føle smerte, men hvem af de her følelsesløse karakterer er bedst? I forhold til lasting damage, så er Kick-Ass nærmest så god som ny fra 1'eren til 2'eren, hvorimod Novocaine virkelig har ødelagt hans hænder fuldstændig. Der er meget lille chance for, at de kommer til at fungere fuldstændig perfekt igen. Derfor får Kick-Ass det her point. Men Novocaine ser ud til at tage alle de hits, han får, en del bedre end Kick-Ass. I gotta tell you, that hurt. Go! Så derfor så får Novocaine det her point. Begge karakterer er nærmest superhelte, og Kick-Ass bruger hans kræfter på at redde andre mennesker og byen, hvorimod Novocaine bruger hans kræfter på at redde én kvinde, som han kun har været sammen med én gang. I just wanna know where Sherry is. Ikke den bedste hero motivation, not gonna lie, så derfor får Kick-Ass det her point. Til gengæld, så fik Novocaine faktisk noget på den dumme. Han var heldig, så point tilbage til Novocaine. Fuck, det er dumt det her. Og nu kommer vi ned til det sidste point. Hvem af de her karakterer har den bedste film? Da Novocaine ikke er ude i biograferne endnu, er det lidt svært at afgøre det her. Så derfor må vi bare vente og se, hvad der sker til den 20. marts.